Diablo varmer op til dronningens Svendborg-besøg på torsdag og fredag. Hver morgen i denne uge kan du høre meget mere om forberedelserne til modtagelsen af kongeskibet Dannebrog og komme helt tæt på det officielle program for regentens besøg. Her kan du se og høre mere om et af de steder, dronningen skal besøge under sit besøg i det sydfynske. Vi er her i boligområdet Skovparken, et af de steder, der tidligere var på ghetto-listen, men som ikke er det længere. Og vi er her ved Anemonen, og der står jeg sammen med Mette Østerberg. Det er dig, der skal byde velkommen til dronningen, når hun kommer til. Og jeg ved selvfølgelig, at jeg er rigtig stolt af at ikke længere være på ghetto-listen. Du fortalte, at der gik nærmest sådan en befrielsens sus gennem området, da I røg af. Men altså, inden dronningen kommer her, hvor du skal byde hende velkommen, så stiger hun ud ved Marslevvej? Ja, hendes majestæt stiger ud ved Marslevvej nummer 25. Det er lige bag ved blokken herovre. Og så vil hun gå en lille tur gennem området sammen med formanden for organisationsbestyrelsen og direktøren og høre noget omkring boligområdet. Og der er jo rigtig mange ting, jeg ved, I beskæftiger jer med. Blandt andet gør I meget ud af, at det skal være anemonen et åbent sted, hvor folk føler sig velkomne, og hvor man det er tillidsskabende, man har mulighed for at fortælle om nogle af de ting, der snærer. Men hvad har I tænkt jer at vise frem for Hendes Majestæt? Altså når Hendes Majestæt ankommer her til anemonen, så er det også for at vise anemonen frem. Og det vi håber, det er selvfølgelig, at hun vil føle sig godt tilpas og vel modtaget, fordi det er netop det, som vi bestræber os på hver dag, at alle, som kommer ind fra gaden her i boligområdet, føler sig godt tilpas, når de kommer på besøg. Hvad enten det handler om at få læst et brev, man ikke forstår, bekymringer for egne børn, men det kan være, at man har problemer med økonomien, skal have en mentor, lektiehjælp osv. Men derudover så skal hun møde nogle af de beboere, som er med i de aktiviteter, der foregår herude. Der er et par unge piger, som bor herude, som er kommet i fritidsjob. Der er et par kvinder, som er med i vores bydelsmor-projekt. Hun skal høre noget om nødknækkeren, som er en tidlig forebyggende indsats for familier i en sårbar situation. Og så skal hun også møde Gro Kaspersen, som er lærer over på Nymarkskolen, og Jasmina. De to de har været sammen om et projekt, der hedder Wise Words, og som har sat fokus på sprog som ressource. Hvad betyder det for området her og for anemonen at få sådan et vindue til hele nationen? Jamen altså, selve dagen bliver jo en fest, håber jeg. Det er min oplevelse, at rigtig mange beboere glæder sig og ser frem til at kunne komme helt tæt på dronningen. Og vi holder åbent hus over i fælleshuset, hvor der vil være kagedronning, og børnehaverne kommer og flager og står ude foran anemonen. Men det er jo også en markering og en anerkendelse af den udvikling, som det her boligområde har gennemgået, den meget positive udvikling, både i forbindelse med den fysiske renovering, men også i forhold til den sociale udvikling her i området. Hvad glæder du dig selv sådan helt personligt mest til ved dronningens besøg? Ja, hvad glæder jeg mig mest til? Jeg glæder mig rigtig meget til den halve times tid, som vi har sammen med dronningen inde i anemonen, og hvor hun skal især møde med nogle af beboerne, de unge piger, som er med i fritidsjob. Jeg bliver selv meget rørt, når jeg hører dem fortælle om deres liv og hvad de har fået ud af at få et fritidsjob. Husk, Diablo sender live fra dronningens ankomst torsdag morgen. Glæd dig til en royal uge her på Diablo.